Udfordringen for Danmark er jo helt enorm. Og jeg kan sådan set godt få ondt i maven, når jeg kigger på det. Og grunden til det, vi har den diskussion i de her år, som alle følger med i, nemlig, hvad skal Danmark leve af? Altså, vi ser jo, at store danske virksomheder bliver solgt. Vi køber så også nogen, men altså, vi ser jo i hvert fald, at arbejdspladser flytter væk fra Danmark. De flytter især til Asien, hvor de har meget lave lønninger, og det fortsætter jo bare endnu mere. Og det er jo ikke bare ufaglærte jobs, det er også IT-jobs og faglærte jobs og forskerjobs, der flytter derud nu. Og man taler også om, at næste ryk, det bliver jo, at nu flytter de ufaglærte til Afrika osv. osv. Så vi mister jo simpelthen bare jobs big time til Asien. Og det kan godt gøre mig lidt bekymret. Og grunden til, at jeg bliver bekymret, det er, at jeg ser jo hver dag, hvordan de tænker, topcheferne i de store danske virksomheder, og de tænker jo præcis sådan. Altså, de tænker i penge, for at sige det rent ud. Altså, hjertet sidder i tegnebogen. De er sat i verden for at tjene penge, og det vil sige, at de vil fortsætte den der trafik. De tænker jo ikke på følelsesmæssigt, føler sig forpligtet af at opretholde arbejdspladser herhjemme, fordi det er ikke noget, deres aktionærer ønsker. Burde de det, synes du? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg er faktisk i tvivl. Og du skal tænke på, at nogle af de aktionærer, som står bag salget, for eksempel at Danisco, som vi jo alle sammen er sådan lidt kede af, blev solgt. At der skal man bare lige huske, at den store aktionær i Danisco, det var ATP, hvor fagbevægelsen har halvdelen af indflydelsen. Det vil sige, det er altså os alle sammen, der står bag det her. Altså, det er dine og mine pensionspenge, der tilgodeses, når Danisco bliver solgt. Og det vil sige, det er altså et helt samfund, inklusive den kongelige danske fagbevægelse, der står bag det mindset, at vi bare skal sælge løs. Fordi det ligesom er de vilkår, der gælder i den internationale konkurrence. Og der kan jeg godt have lidt ondt i maven, hvad vi stiller op, rent ud sagt. Fordi vi er jo alle sammen enige om, at vi skal ikke være billigere end dem derude, vi skal være dygtigere end dem derude. Men de andre derude i Kina, de er altså også ret dygtige. Så det er jo den kæmpe store udfordring, vi alle sammen står overfor. Og vi har en tradition her hjemme i landet i Danmark for, at vi ligesom snakker os til rette. Det er en god tradition, og den har altid virket. Altså det her med for eksempel trepartsforhandlinger, at arbejdsgiver, lønmodtagere og politikere sætter sig sammen, og så snakker vi os til rette og finder en løsning, hvor alle får lidt. Og så har vi konsensus her i landet, heldigvis, sådan at vi ikke er uvenner. Det er en god model. Jeg er i tvivl om, den model kan klare den udfordring, vi står overfor i de her år. Og når jeg siger, at jeg har ondt i maven, så er det, fordi jeg ikke har svaret selv. Jeg ved det simpelthen ikke andet, end der findes i økonomisk teori en 200 år gammel læreregel om såkaldt komparative fordele, som kort sagt går ud på, at uanset om et land er meget rigere end det andet, så kan det stadigvæk betale sig for dem at handle med hinanden. Og det vil sige, om 50 år, når Kina har fuldstændig slået os af banen, så vil det stadigvæk kunne betale sig for Kina at handle med os her i Europa. Så historien, kan du sige, taler for, at på en eller anden måde vil de stadigvæk købe vores varer ude i Kina. Men jeg kan altså godt have ondt i maven med tanken om, hvordan himlens navn skal vi som samfund klare den der konkurrence. Og der er nok ingen tvivl om, hvis ikke der er nogen, der kommer op med en genial idé, så er der kun en vej. Og det er, at vi skal ruste os til at klare den der konkurrence. Vi skal styrke vores konkurrenceevne, og vi ved alle sammen, hvad det betyder. Det betyder, at vi får et samfund, hvor skatten skal sættes ned, og det vil sige, at vi får en større social ulighed i vores samfund. Og det er der ikke rigtig nogen af os, der kan lide at tænke på. Men hvis ikke der er nogen, der kommer op med et alternativ, så får vi altså et samfund med meget større ulighed, for at vi kan klare os alle sammen i den der konkurrence. Så hvis du i dag med din viden skulle starte en virksomhed inden for, lad os sige, grøn teknologi, hvordan vil du så gribe det an? Hvordan vil du bygge din struktur op, antallet af medarbejdere, samarbejde med udlandet? Hvad vil du gøre? Altså, jeg ved det ikke. Jeg har slet ikke tænkt den tanke. Jeg vil jo nok forsøge, først skal man jo finde en idé. Det er der, alting starter. Og så er der i hvert fald nogen af dem, som får succes, de her iværksættere, de forsøger jo at holde deres omkostninger nede på et lavest muligt niveau. Det vil sige, de ansætter så få medarbejdere som muligt. Og så har de sådan en asset light model, det vil sige, i stedet for at eje alt muligt, så lejer de sig bare ind rundt omkring. Så hvis jeg skulle starte en virksomhed i dag, og hvis jeg fik en god idé, som jeg troede på kunne være bæredygtig, så ville jeg i hvert fald forsøge at holde mine omkostninger nede, så langt nede som overhovedet muligt, det vil sige en meget primitiv forretning med nogle få medarbejdere, som så til gengæld jeg ville betale kassen, hvis de var dygtige nok. Jeg vil ikke se mig selv som jobskaber. Der skal man så lige huske, trods alt er der lille lys i mørket, fordi på Dagbladet Børsen kårer vi hvert år noget, vi kalder gazeller. Det vil sige, at vi kigger på de små virksomheder og iværksættere i Danmark, og der er faktisk nogen, som er i stand til at skabe job. Altså mens vi oplever, at vi taber tusindvis af job her i krisen,
så er der nogle små virksomheder rundt omkring i Danmark, som skaber job, og vi havde i 2011 en analyse af, at inden for de sidste tre år, der har de her gazeller, som vi kalder dem på børsen, skabt 7.000 jobs, altså på et tidspunkt, hvor alt andet gik den modsatte vej. Og deres trick, har vi så spurgt dem om, det er, altså, hvad er det så for nogle værktøjer, de bruger? Og deres vigtigste værktøj, kan vi se, det er, at det der med medarbejderne, altså du skal finde de rigtige medarbejdere, og så skal du satse på dem. Så det er ligesom det, jeg også ville. Hvis det var mig, der fik en god idé, så ville jeg vide, at vejen til at få succes på en eller anden måde, det er de rigtige medarbejdere. Og så ville jeg altså sige, hvis jeg virkelig fik de rigtige medarbejdere, så er jeg sgu ligeglad med, hvad jeg skal give dem i løn. Det er vejen til at få en succes, tror jeg, som iværksætter.